Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi noget mod Terraria. En af vores venner, der hedder Andreas. Vi kalder ham AK, så. Det er første gang, Elias spiller moddet. Ja. Det skal nok gå godt. Og det er sådan anden gang, jeg spiller spillet. Det længste, jeg er kommet, det er, at jeg har fået cactus armor. Så. Cactus? Okay, det skal nok blive godt af. Okay, AK, du eksplorer den der retning. Jeg går den her vej. Nu bliver jeg bange. Hvad skal jeg så lave? For her, bare hak til. Okay. Så er der tundra, der var der. Jeg har fundet nogle overground zones, 2 af dem, så vi har stedet hurtigt og nemt. Okay, der er simpelthen noget wolframite monster. Yes, det er jeg ikke klar til. Jeg har en hel masse bær, og jeg ved ikke, hvad de gør. Det er mad. Det giver mening. De buffer der bare. Det er ligesom, du ved, sådan en straight buffer, ikke? Ja. Yes. Sådan nogle, de er OP i nok. Det er ikke. Når du får mange af dem. Så kan man bare blive ved med at Vi ved godt, at det er meget lang tid siden, vi sidst lavede en video op, og det ved vi godt ikke er en god ting. Vi sagde, at vi ville lægge op 2 gange om ugen. Det er sket ikke rigtigt, men Nej. vi vil bare prøve at lægge op, når vi lægger op, og så... Ja, og prøv at få 2 videoer op om ugen, men det kan godt være der ikke. Vi vil ikke sætte det der. Nej. Okay, jeg har allerede fået brug for mig. Det kan jeg ikke. By the way, guiden, ja, han er ligegyldig. One-side mod, som gør, at man kan åbne, du ved, sådan en recipe browser, som jeg lige har vist her. I kommer nok ikke til at kunne se det fra Elias' point of view, men det vil jeg anbefale dig at gå ind i settings, og så finde controls, og så lige ændre på. Jeg har fået et crimson file. Jeg har sådan 503 eller sådan noget. Sæt på. Ja, det var Nu har jeg over 503. jeg prøver bare lige nu at komme igennem under det. AK er også den eneste, der starter med en starting bag, fordi at jeg kom til at gå ind på den her karakter, uden at have moddet på, og vi ved ikke, hvorfor Elias ikke har den. Det er fordi, jeg er dårlig. For real. Jeg dræber en vulture tingling. Jeg dør slet ikke. Nej, overhovedet ikke. Hjælp. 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 Jeg løber fra dig. Jeg fik den. Væk. Jeg fik den. Jeg døde. Okay. Elias, nu kommer vi til at have sådan en lille hygge hjem. Stil dig oven i mig. Okay. Nice. Man kan konvertere. Hvorfor hopper du ud? Blandt så løber vi. Nej, sgu da, jeg er i gang med at bygge base. Nå, Vi skal have sådan en kæmpe tårn. Wizard Man's tårn. Hvor jeg bliver nok Ej, jeg kan høre zombie. Den der skal jeg dræbe, mand.
Get shit on. Get shit on, kid. Get shit on, kid. Get shit on, kid. Get shit. Så meget for at være family friendly. Har du en hammer? Næh. Hvad skal vi bruge en hammer til? Lille basis. Meget lille. Hvad skal vi bruge en hammer til? Jeg kan ikke huske, hvordan man spiller spillet, men jeg har spillet det på iPad, da jeg var meget mindre. Meget lille. Og jeg er bange for lille zombie. Der ligger problemet. Hvorfor er vores base så lille? Ja. AK, tænk over, hvad du siger. Tænk over, hvad det giver mening. Min gave. Min gave. Min gave. Jul er mega nice. AK, du er overrated. Jo. Der charmer nu. Hvad er risk? Life risk for blue is meant 5 life times 2 Så basically, er du dum eller ikke dum? Ja, fuck. Vi kan også trække på flere. Så dreng, jeg har... det var ikke det der, jeg ville lave. Okay. Jeg vil lave sådan lag med lag, så vi kan have sådan de der NPC'er, ved jeg, man skal bruge oven på hinanden. Elias, tro mig, jeg har spillet model længere tid. Det dør nu. Jeg har et kaktussværd, jeg er meget bedre. Jeg er bare bedre. Elias, Og så smider jeg det dumme træ. Ja, sådan der. du hiver det ud over. Du ind på inventory, tager det, og så hiver du det ud over. Og så klikker du. Jeg har jo ikke klikket, mener jeg. Ja, mange tak. Jeg har sådan nogle presents. Jeg fik green candy cane blok. Jeg fik en hook! Du fik simpelthen... Man. Men hvordan... Jeg har armor på, men jeg kan ikke se det der armor slot mere. Ja, jeg har... Men jeg har også fundet ud af, at jeg skal spise om 5 minutter, så videoen kommer til at være endnu kortere end forventet. Så ja, det ja. Men hvor kan jeg placere den her? Hvad fanden? Jeg mistede den lige. Jeg mistede lige min hook. Hvad gjorde du? Jeg gjorde ikke noget. Ja. Next to doubt. Hvad gør de der reindeer, den der reindeer, equipable, vanity item, reindeer antlets, hvad gør de? Basically, hvad jeg har Hvad? Basically, vanity betyder, det kun du ser. Så
så den er fuldstændig ligegyldig. Fedt at vide. Du kan klikke i dit vanity set, og så sætte streg. Vanity set. Ja, fancy. Hvad fanden er det, du laver? Let me cook. Eko, har du noget jern med tilbage? Ja, det er jo sådan... Altså, hvordan vil du have mig til at kunne komme op af det her? Jeg ved ikke engang, hvad jeg er i gang med. Eko, jeg skal have mit jern. Kasper, hvordan vil du... Nej, ikke Kasper. Andreas, hvordan vil du komme op igen? Men prøv at se. Nu viser jeg dig, hvordan jeg kan komme op igen, okay? Men det er ikke meningen, jeg skal komme op på den her måde. Det her, det er temporary, okay? Ja, jeg ved godt, vi skal lave de der lag med lag på. Men hvordan kom du lige op? Hvordan jeg kommer op der? Roligt kalder jeg det skill. Small. Han døde. Det er det, du var tilbage på. Ja. Lad os gerne have jern. Ja. Har du også har du materialerne til det? Jeg har ikke noget som helst drikke. Okay, har du alt andet? 3 materialer til det? Giv det til! Nu har du givet det til Elias. Ha. Du får det ikke. Så vi skal bare ikke lave det? Ja. Og hvad med jernet, Eko? Der er en gave til dig. Jeg var min gave til dig. Hvad er det? Life crystal. Jern! Hvad er en life crystal? Tag højklik på det. Ligesom du bruger et værktøj. Hvad fanden gjorde det? Det gav mig hjerter! They grow up so. Jeg har fået en til. Hvor er vi såret? Kan vi godt lave en chest? Det er ikke altid sjovt, dreng. Eko, har du taget kisterne op, som man altid gør, når man har været ude? Simpelthen ikke starte. Yes, perfekt. Hvad fanden er det der? Nå. Det er kister! Nej, jeg ved godt, hvad det gør. Ej, jeg skal altså lige ind i mine settings. Hvordan går jeg ind i mine settings? Nede i højre hjørne. Og så skal jeg lige lave om til Okay. så tabte jeg min. Vi har wooden. Perfekt. Og så skal jeg have platform. Ja. Perfekt. Kom her, jeg skal change op i spil. Kom med ham. Nej tak. Jeg er rimelig fokuseret lige.
Jeg tror måske snart, vi skal til at... Ja, det er godt med dig. Det er godt med dig. Giv mig lige 2 sekunder. Ja, du kan lige lave det der oppe. Det der mærkelige færdigt. Som jeg faktisk overhovedet ikke forstår noget som helst af. Ja. Jeg skal faktisk bruge 7. Guy, kan du bevæge dig? Hvad er det der? Hvis du lader være med at stå i vejen. Jeg har en wooden platform. Yes. Nej. Nå, skal vi så. Yes, do you mind? Jeg var da tæt på at gøre det rigtigt. Skal jeg ødelægge nogle platform heroppe? Ja, vi bliver nødt til at stoppe den. Jeg har lige noget mere til dig. Do you mind? Du står i vejen. What er det? Yes, det er sådan en rund trappe. Fancy. Okay, yes. Jamen, så vil vi bare sige tak for, at I gad se med i dag. Ja. Du skal like og subscribe, hvis I vil... Hvis I vil blive notificeret næste gang, det er, vi lægger en ny video op. Ja, og hvis I kunne lide videoen, så ja, husk like. Og smid lige en kommentar med, hvad vi kunne spille en anden gang. Noget I vil gerne vil se at spille. Helst noget, der er gratis, fordi ja. Vi har ikke penge. Nej, vi er ikke rige. Nej. Men ja, så ses i næste video. Tak. Peace!